Claus har udviklet en ekstra god chokolade af højeste kvalitet. Vi har nemlig kælet lidt ekstra for kakaobønderne. Kælet lidt ekstra? Det kunne du godt lære noget af, skat. Det er derfor Toms Ekstra er ekstra rig på smag. Nu kan du også få Toms Ekstra med mindre karamel. Ekstra rig på smag. Godt ud og føle dig godt tilpas med Reebok træningssko og de nye Easy Tone bukser og toppe. En flottere krop for hver bevægelse. En Reebok hus bliver lavere og plejet i flere måneder. Så hvorfor tage chancer? Det er jo trods alt osten, der kommer i første række. Der er også en økologisk Reebok hus. Lidt bedre end andre gode oste. 7 TV-dage, Danmarks billigste TV-blad. Hver uge får du alt om de kendte og kongelige, plus Danmarks billigste TV-blad. 7 TV-dage, kun 7 kroner. Bo Bæk besøger nu den tyrkiske restaurant Marmaris. Selvom der er brugt en formue på renoveringen, står ejeren nu med kniven for struben.